Frederik, du har lige forlænget kontrakten med HB Køge med yderligere 2 år. Hvorfor har du gjort det? Jeg føler, at klubben er inde i en god proces og går en god fremtid i møde, og det vil jeg gerne være en del af. Jeg har jo altid spillet her, så det virker meget naturligt for mig at blive med at være her. I hvert fald i den kommende periode.